Altså, jeg har jo altid været en god kollega. Jeg har aldrig gået i vejen for dem, der vil lave noget. Nej, det synes jeg. Det er en god indstilling at have. Det var sådan set godt. Men til gengæld havde det store overblik, så var I jo fri for at gå 2 gange. Ja. Men du kan jo ikke sidde deroppe hele tiden i det tårn. Hvor du er bedre for de andre. Nå, det kan jeg godt gøre, hvis du gør noget andet. Ja, man kan lukke det. så kører man ind til morgen. Og den her, så er det nok. Den er bare lige. Den er lige, ja. Den er meget lige. Men jeg var også frøget med byrådsmænd. Vi havde både taxakort. Eller de brød enten eller. Men det blev jo taget fra. Ja, de kunne ikke have begge dele. Så var der jo så en, der sagde, jeg tager jo bussen. Eva Tørnes, hun tog tit bussen. Ja, hun var jo, havde jo noget. Det er sparende på ikke. Ja. Og nu er det faldet 20%. Der er ikke sparet noget. Så er det 97, så 2 Nej. Ja. Dengang det var kommunen, kommunen havde lagt hoteludretninger, så var det Det var godt også. Først så kørte han 65-70 ind igennem byen. Og bagefter så kørte han 95. Og så er det ellers. Kan vi trække det fra 100 kroner? Så kan I bare komme. Så skal vi nok hygge omkring jer. Og dem, der ikke har tilmeldt sig, hvis de er så venlige at gøre det. Jeg var ude ved Leif i går, for det var nogle småting, jeg skulle have justeret på min computer. Så fortalte han en historie. Hans far har arbejdet på Klostermøllen. Nede ved Gudenå. Der var en murer der. Han var væk en hel formiddag. Så siger forvalteren, han kom bort over det her. Jeg har været i Ry. I Ry? Du skal sige til mig, når du kører nogen steder. Hvorfor det? Skulle du have bud med? Søg, ikke? Jo. Ellers nogen, der ønsker ordet under briefingen. Jeg har lige bemærket på. Jeg har været ude på penge. Vi har HDMI-kabel. Det her, det var jo den anden videoklubs, der hang deroppe på, og de vil gerne have den fri, så de kunne bruge til andre formål. Så der sidder vores eget kabel i, og det er 11 styr lidt. Så det bedes I omgås med forsigtighed, og aldrig nogensinde pille ned derfra. Så har der været en del forespørgsler i forbindelse med vores video camcorder derinde. Hvis man skal spille den over på nogle PC'er, så mangler der et firewire. Det gør der ikke mere. Der ligger et firewire-kabel inde i bunden af den, når man lukker den op i tasken. Så er der den Canon printer, der står derinde. Der bliver der i dag skiftet farvepatroner ud, så den også skal skrive igen. Så det har sådan været lidt af hvert. Og så har Lars afleveret en hulens masse billeder, han har indscannet for en dame. Og